Fru Drusse? Ja. Der lå alligevel et gammelt manetræ inde i sakristiet. Var det ikke sjovt? Jo. De havde, så vidt jeg husker, brug for sådan et på et tidspunkt. Ja. Nu er det ikke så aktuelt mere. Men tusind tak alligevel. Tak. Nej. Jamen, kære venner. Hvorfor bliver I så urolige? Det er jo bare en gammel bekendt. Jamen, I skal da ikke gå. Hvad er det, der gør jer så bange? Hvordan vil du dø? Jesus elsker! Undskyld, men jeg forstår ikke rigtigt. Så dø da! Det er bibelsk! Deus inferus est, Deus vistor non est, Niger altro est, Deus inferus est.